Motivation er det, der bringer dig fra A til B. Ikke også? Det, der tænder din motivation, det er dine værdier. Vær opmærksom på, at din motivation er ligeglad med, om det er en grundlæggende værdi, eller det er en fikset værdi. Så derfor kan du faktisk komme i gang med til at løbe rigtig stærkt og rigtig langt på noget, som du bagefter ikke er glad for. Velkommen til podcasten Få mere ud af dig selv. Mit navn er Glenn Foss, og over for mig igen i den her uge her, der står Lars Rasmussen. Velkommen til, Lars. Og tak skal du have, Glenn. Jeg er glad for at være tilbage. Nemlig. Og vi er sådan startet på en lille føljeton inden for kategorien Vamos. Vi har været forbi V, som er værdier. Vi har været forbi A, som er ansvar. Og i dag, der skal vi til M. Ja. Og hvad gemmer sig bag M, Lars? Bag M, der gemmer sig motivation. Ja. Og motivation er en følelse. Mm-hmm. Det er sådan, så hvis du eller jeg oplever, at vi har motivation, så er vi klar til at gøre noget. Hvis vi oplever, at vi ikke har motivation, eller ikke kan vinde den, så er det meget, meget vanskeligere at få det gjort. Ja. Og i forhold til, vi har snakket før, defineret vores motivation som brændstoffer. Altså, de fleste af os, vi kender, hvis der ikke er noget brændstof, eller ikke noget energi på vores bil, ja, så kører den ikke. Og det virker det samme, på samme måde for os. Og du kan sige, i forhold til at få mere af det liv, du gerne vil have, og mindre af det, du ikke vil have, så er det smart at vide med dig selv, hvad er det egentlig for noget, der motiverer dig? Hvad får dig til at gøre noget? Så den her selvforståelse, der ligger i at finde ind til ens egen motivation, det er bare mental overhældingskraft. Okay. Er den helt stor, på en helt stor klinge, for nu til en cykelmand som dig, ikke? Nemlig. Og det der med at få sig selv eller andre til at gøre noget, uden der er motivation, det er lidt at sammenligne med at prøve at skubbe hunden med snoren. Ja. Det ser sjældent den store succes med det. Ja, altså den er jo nok sådan lige slap nok til at rigtig kan skubbe en hund med, så det er nok bedre at trække end det at skubbe. Det er nemlig, ja. Det er, vi snakker her om, når du har motiv, så er det hele nemmere. Okay. Og da motiv er en følelse, så er den jo ikke altid til stede. Så derfor er det smart, nu nævnte du sidste gang at tale om adfærdsdesign, så det er smart at have systemer, som kan hjælpe dig til at gøre ting, når du ikke lige mærker motivationen. Men du er nødt til at have det til at starte med, for så gider du ikke lave adfærdsdesign til dig selv. Vel? Du gider ikke lave metoden, hvis du ikke ved, hvorfor du skulle gøre det. Nej. Og vores motiv er vores hvorfor. Ja. Altså hvorfor overhovedet gøre det her. Så hvis jeg vil have nogen til at gøre noget, så skal jeg bare sørge for at få grafodret den med motivation, eller hvordan? Ja, men jeg ved ikke, når du sidst har set nogen stå og proppe følelser ind igennem øret på andre, men hvis du ved noget om andre, og så er vi igen tilbage til vores EQ, altså emotionel eller følelsesmæssig intelligens, hvis du ved, hvad den anden person bliver motiveret af, så er det smart at gå den vej. Ja. Fordi hvis du gør noget, der ikke motiverer dem, ja, så vil du se dem ikke gøre noget. Okay. Og vi kan faktisk tage vedet fra Vamos værdier, og så se lidt på, hvad er det egentlig, der sker der. Fordi vores værdier er jo også en følelse. Ikke også? Så hvis vi sammenligner med en gammel kedel, så vi sat hen over et blus, og fik det der til at ske. Der sker noget, fordi vi skulle have en kop næstkaffe, eller en kop te, eller hvad vi skulle have. Så siger sådan, at ilden, det er værdierne. Det er ligesom det, der får det hele til at ske. Hvis der ingen ild er, så koger vandet ikke. Men i samme øjeblik, du sætter ild under en kedel, hvor der er vand i, så begynder molekylerne at flytte sig rundt. Og når de begynder at flytte sig rundt, så kommer der damp ud, og så kan du lave din kaffe. Ja. Og værdierne, det er ilden, vandet, som kommer rundt og skaber dampen, det er vores motivation. Dampen er vores adfærd, og kop kaffe er resultatet. Okay. Så det er den her trilogi, vi egentlig talte om i for et par episoder siden, altså at værdi, motivation, adfærd. Ja. Det sådan er rækkefølgen. Ja. Og det betyder vel også, at motivation er noget, der bor i os. Det er dine følelser, og hvis vi går tilbage til afsnit 2, hvor vi så på den der tredelte hjerne, hvor vi havde den nederste, vores overlevelse og instinkter. Den midterste, det var vores følelser, og den her klan-del, og så var den øverste, det var vores tænkehjerne, eller fornuftshjerne, som vi også benævnte den. Så er det vores følelser, både vores værdier og vores værdier og vores motivation ligger inde i følelsesdelen. Okay.
Så det sker derinde. Det er det der, hvis ingen følelser, så var vi som en computer. Ja. Så den kunne tænke alt muligt andet. Den kommer ingen steder. Hvorfor skulle den gå? Det er vores følelser, der får os til at gøre ting. Ja. Og vil det så ikke også betyde, at jeg kan ikke give dig motivation? Det vil det helt klart sige. Du kan, hvis du er god, så kan du inspirere mig, altså ved det, du gør. Ja. Og du kan stimulere mig, stimulere, hvad det er, jeg gør. Så hvis du ved noget om, hvis du ved, hvad jeg interesserer mig, så kan du prøve at sige og tale om det. Det vil formentlig inspirere mig til noget. Og så kan du prøve at se, om du kan få mig til at stimulere mig til at gøre nogle bestemte ting. Og så vil du kunne få min motivation til at rykke sig, især hvis du ved noget om mig. Ja, men det er vigtigt at vide, at det er din motivation. Ja. Så jeg kan ikke give dig motivation, nej. men jeg kan inspirere. Du kan inspirere og stimulere, okay. Hvis du er dygtig. Ikke? Ja. Og det er det, rigtig mange ledere tager jo ansvar for, at de skal motivere deres medarbejdere og sige, stop. Det kan ikke lade sig gøre. Altså, du kan ikke proppe motivation ind i ørerne. Du kan inspirere og stimulere. Og hvis du er god til det, så skal du bare se motivationen komme afsted. Ja, for jeg faldt over et LinkedIn-opslag her forleden dag, hvor jeg tror, det var den fagorganisation, der hed Lederne, der havde lavet sådan en folder, der beskrev, hvordan man kunne motivere sine medarbejdere. Så var der en psykolog dernede i kommentarfeltet, der havde skrevet, at jamen, hvis man havde brug for det, så havde man mere af de forkerte mennesker ansat. Og det tænkte jeg en lille smule over. Det synes jeg faktisk, hun var lidt forkert på der, fordi at man kan jo ikke have de forkerte mennesker ansat. Det er bare det forkerte brændstof, vi tilbyder dem. Ja, altså og jeg kan ikke tilbyde noget brændstof. Det er altså dit eget. Ikke? Det er din opgave at være motiveret, når du går på arbejde. Jeg betaler noget løn for det, og jeg giver det forhåbentlig, jeg kan give dig nogle spændende opgaver til det. Og så er det, at vi skal have opgaver og person til at passe sammen, sådan så motivationen kommer til at vokse frem der. Ikke? Ja, så det er den forkerte inspiration, man ender med at tilbyde sine medarbejdere. Så hvis du gerne vil have medarbejdere, der er motiveret, så sørg for at inspirere dem. Sørg for at kende dem først. Sørg for at finde ud af, hvem er de, hvad er deres værdisæt. Fordi hvis du ved noget om deres værdisæt, hvis du forstår det, så kan du få den ild til at brænde. Ja. Og så skal du bare se motivationen flytte sig af sig selv. Og så kommer adfærden, og så kommer mere de resultater, du gerne vil have. Og hvis du ikke får de resultater, du gerne vil have, så prøv at gå tilbage og kigge, hvad er det for noget værdisæt, der egentlig rammes her? Hvad sker der? Hvad sker der med deres motivation? Og så er vi jo tilbage til, lad os lige tale sammen. Lad være at prøve at gætte. Tale sammen og sige, hvad der sker her. Ja. Og så prøv at tale dig ind i det her, for at prøve at forstå. Ja. Fordi når du forstår, at du får langt mere ledelseskraft, hvis vi snakker ledelse. Ikke? Men det kan jo også være sportsklubber, det kan være forældreskab, det kan være kammeratskab, det kan være ægteskab, det kan være alt muligt, der gør, hvor vi gerne vil have nogle mennesker til at gøre noget på en bestemt måde. Prøv at forstå, hvor de kommer fra. Ja, og kan vel også være dig selv. Så hvis du vil ændre en eller anden adfærd, så det der med lige at dykke ind i sig selv og finde ud af, hvad er min egen motivation, hvad er det for nogle værdier, der ligger bag. Ja. Og hvis jeg vil have en eller anden adfærd, jamen har jeg så styr på, om det hele taget er en værdi for mig. Ja. Og det vi skal være opmærksom på, det er, at motivation er ikke kredsen. Nej. Altså når vi kigger vores egen motivation, fordi hvis vores fixed-værdier, som vi snakker om for et par afsnit siden, hvis det er dem, der blaffer, det er dem, der brænder, så går vandet stadig i kog, og der kommer stadig damp ud, og det gør så, at du lige pludselig sidder ude i bilen og har spist 3, hvad du siger? Marcipanbrød, ja. Ikke? Fordi, det var bare, altså, den er ikke kredsen. Motivation, den siger, er der bål nedenunder mig, så skal jeg agere, og så, den er ikke fint på det. Og siger, jeg vil kun have det gode, solide, grundlæggende værdier. Nej. Nå, der sker noget nu. I har afsted med mig. Ja. Så det er også det, der så ender med at føde den her lidt hurtige adfærd, vi har en gang imellem. Nemlig. Som ofte kan være upraktisk. Ja, så vi sidder der og spiser en plade marabu, eller har købt marcipanbrød, eller får sagt noget forkert til mennesker, eller får gjort noget for hurtigt. Der er en masse ting, der sker. Når først der kommer blus dernede, så skal du bare se. Ja. Så de her, vi snakker om følelsesmæssige kabringer i afsnit 1, når de følelsesmæssige kabringer, det er jo typisk en fixed værdi, fordi lige nu har jeg den her følelse, jeg skal ud med det. Det skal ske nu, der skal bare ske noget. Og så er det at få sagt eller gjort noget, som jeg bagefter er om over. Og det er simpelthen at sige, jo bedre du kender dig selv, jo bedre du er til at tøjle dine fixed værdier, jo mere motivation vil skabes via dine grundlæggende værdier, jo mere resultat vil du få, der passer til det, du reelt gerne vil have i længden. Ikke nu i længden, ikke? Jo.
Og når vi så snakker om det her motivation, så er der sådan set 2 måder at komme ind i det på. Fordi der er, hvis du siger sådan, har du en forsikring derhjemme, indboforsikring? Ja. Hvad er årsagen til, at du har den? Ja, altså man kan sige, indtil videre, så det eneste, jeg har brugt den til i hvert fald, det er bare at hælde penge ud af lommen. Ja, men hvorfor købte du den i sin tid? Ja, det gør jeg jo, fordi at hvis nu huset brænder, så har jeg sgu nok ikke helt råd til at betale regningen. Nemlig. Så du vil nødstå den situation, hvor du mangler penge. Ja. Men der kunne også være nogen, der købte deres husforsikring, fordi de ville gerne sikre sig, at de kunne fortsætte med at have et hus at bo i, altså hvad de kunne opnå. Og det kan være, at for lytteren, der sidder og lytter på, siger, det er det samme. Ja, det er lidt ligesom, hvis du tager en 20 kroner, ikke også? Og kigger på den ene side, så vil der være et ansigt, og på den anden side være en krone. Det er stadig en 20 kroner, men det er hver sin side. Og sådan er det også med motivation. Der er sådan set 2 retninger. Der er at undgå noget, eller der er at opnå noget. Og nogle af os, vi er bedre til at høre den ene side, end den anden side. Ja. Altså, nogle af os, vi lader os motivere mere, når vi snakker om at opnå noget, og nogle af os lader os motivere mere, når vi stadig om at undgå noget. Okay. Jeg kan fortælle en historie fra dengang. I sin tid, jeg var salgsdirektør i et forsikringsselskab, og der kunne vi se, når vi havde konkurrencer, så kunne vi cirka få halvdelen af sælgerne til at gøre noget ekstra. De andre, de gjorde ikke noget. Altså, de gjorde, hvad de plejede. Men der blev ikke skabt noget ekstra. Nej. Og så, det var fordi, at dem, der ikke gjorde noget ekstra, de lå sig ikke rigtig trække af det her der opnå. Hvorimod dem, der løb ekstra, sagde, jeg kan vinde noget, det bliver spændende. Og så sagde vi bliver nødt til at prøve at se, om vi kan trække den anden motivationsretning også. Og så indførte vi, at dem, der tabte den her konkurrence, de skulle vaske op, eller de skulle vaske chefens bil. Det synes jeg var en fed idé. Men fordi du var chefen. Ja, netop. Og men så kunne vi se, så begyndte vi at få de sidste med også, fordi så var der noget at undgå. Så det vi mennesker, vi har typisk altså det er jo selvfølgelig kontekstafhængigt, altså det er afhængigt af situationen, men vi vil typisk have noget, som trækker os mere end det andet. Ja. Så nogen køber deres forsikring, fordi de kan undgå at komme til at stå i en økonomisk uføre. Andre køber det for at opnå at være i sikkerhed på de ting, de gerne vil have. Okay. Så nogen køber på usikkerhed, andre køber på sikkerhed. Så det ene er ikke finere end det andet. Ja. Kan det så skabe forskellige resultater? Jeg kan huske, jeg havde en debat med en på et tidspunkt, hvor han siger, jamen de mennesker, som er opnå-motiveret, de har det med at opnå mere, kan man næsten sige, fordi at de vil gerne opnå førstepladsen, hvor at ham med undgå-motiveret, han bare undgå sidstepladsen. Ja. Og det kan måske også være rigtigt i nogle henseender, men det ser ud som om, at hvis du prøver at bruge opnå motiv på en undgå-motiveret person, så de kan godt forstå, hvad der bliver sagt. Det er bare ikke noget, det må gøre. Nej. Ja? Og det til gengæld så, hvis du prøver at gøre det der med et undgå-motiv på et opnå-motiv, de kan godt høre, hvad der bliver sagt, det er bare ikke noget, det må gøre. Nej. Så det her mere, vi er tilbage til det her forstå sin omverden. Så hvad er det reelt? Du som person. Så igen, tal sammen. Tal med dig selv. Find ud af, hvad det er, du trækker på. Hvad er det egentlig, der betyder noget her? Altså jeg for mit eget vedkommende, jeg har fundet ud af, at alle store beslutninger i mit liv er truffet på grund af undgå-motiv. Og det er jo spændende, fordi der er nogle af os, der synes, det er mere fint at tale om opnå. Ja. Men det er lidt ligesom at sige, jeg vil hellere have det ene brændstof i stedet for det andet. Fordi det er et brændstof. Ja. Okay? Så brændstoffet bliver antændt på dine værdier. Nogle af os, vi trækker mest på undgå. Nogle af os trækker mest på opgå. Nogle af os kan begge dele. Ja. Ikke også? Og nogle af os flytter lidt alt efter for en situation, vi er i. Ja, for det er vel kontekstafhængigt. Altså det er alt afhængigt af, om jeg er far, eller om jeg er chef, eller om jeg er... det kan det være. Ja. Ikke? Så vi kan ikke stå her og sige, du skal bare gøre sådan og sådan. Vi står her, ligesom vi har gjort mange andre gange, og siger, vær nysgerrig. Hvem er du? Hvor er du henne? Hvad er det, der trækker dig? Og hvis du er sammen med andre mennesker, så prøv at være nysgerrig på dem også. Ja, og hvis vi hopper tilbage til vores episode omkring værdier, så er værdier jo også kontekstafhængige, og derfor er motivation også kontekstafhængig. Altså, hvilken situation er du i? Ja. Det er ikke med, at du så opnå undgå trækker med der. Nej. Okay. Så det er igen, prøv at interessere dig for, hvor du er hen selv, og hvor er dine medmennesker hen. Ikke? Og vi har typisk en præference til den ene eller til den anden side.
det vil vores gamle lærer, Erik Lønstrup, han vil ikke bryde sig om, at jeg siger det her, men det er i hvert fald den oplevelse, jeg har. Okay. Og der er nogen, der mener noget andet. Ikke? Ja. Men vi kan jo prøve at tage nogle eksempler på det her. Fordi hvis du for eksempel tager en brandalarm, så vil nogen af os sætte en brandalarm op, fordi så ved vi, at hvis der skulle begynde at brænde, så vil vi blive advaret til. Og det gør så, at vi er mindre nervøse, når vi ligger til at sove. Andre af os, vi sætter en brandalarm op, fordi så ved vi, at nu kan vi sove trygt. Fordi skulle der ske noget, så bliver vi advaret, og så er alt godt. Kan du høre, det samme, vi taler om, det er bare 2 forskellige sider. Ja, så det er mønten. Det er igen mønten. Ja. Nogle af os snakker personlig udvikling. Hvorfor personlig udvikling? Ja, fordi ellers så risikerer jeg at halte efter. Ja. Og det vil ikke være godt. Nej. Det kan også være, fordi på den måde, så sikrer jeg mig, at jeg er foran. Ja, og tilbage til den her med, som vi talte om før, med at lægge øverst på statistikken, så undgå motivet kan jo egentlig også godt bringe dig derop, altså hvis du vil undgå at være den næstbedste, eksempelvis. Ja. Så motivation er det, der bringer dig fra A til B. Ikke også? Det, der tænder din motivation, det er dine værdier. Vær opmærksom på, at din motivation er ligeglad med, om det er en grundlæggende værdi, eller det er en fikset værdi. Ja. Så derfor kan du faktisk komme i gang med til at løbe rigtig stærkt og rigtig langt på noget, som du bagefter ikke er glad for. Og det er jo ærgerligt. Det er ærgerligt, og det er så der, hvor vi risikerer at gøre et eller andet, der er forkert. Ja. Vi har en fælles ven. Ja, vi har en fælles bekendt. Ja. Han ved ikke, vi er hans venner. Nej, vi er fan af ham begge to. Ja, kan vi sige. Det må sige. Ja. Og ham er vi faktisk faldet over på YouTube, og det kan være, at vi lige skulle smide det link ned i show notes, hvis der er nogen, der gerne vil se den video, som vi kommer til at referere til. Det er sødt at der sige, at vi skal lave det. Du ved godt, at vi med os to, der kommer til at lave det, ikke? Jo, jeg håbede på det her med, at vi sådan havde en fælles motivation. Ja, vi har en fælles motivation. Ja. Bare du gør det. Ja, godt. Vi kan godt tage ansvar, bare du gør det, ikke? Jeg tager ansvar, Lars. Godt. Jeg er motiveret for det. Godt. Fedt. Jeg vil gøre alt, hvad jeg kan for ikke at skuffe dig, så vi er over i undgå motiv her. Nå, men det er vores ven Daniel Pink. Ja. Og det er et flot navn. Det er ja, det må vi sige. Ja. Han har lavet, der er flere forskellige videoer. Det er både en TED-talk, og det er også en tegnefilm. Og der er også en bog. Og også en bog, ja. Ja. Han har faktisk skrevet flere bøger. Ja. Men skulle vi ikke prøve lige at sætte lidt ord på hans teorier også? Jo, fordi han i den overraskende sandhed omkring, hvad der motiverer os. Det er noget af den retning, det hedder bare på engelsk. Ja. Og at der siger han, at det her med at give bonusser for at få folk til at lave noget mere, det ser faktisk ikke ud som om, at det er ekstremt effektivt. Faktisk måske endda tværtimod. Og det kan folk selv kigge på. Det der er det spændende, det er, synes jeg, det er, at han siger, betal mennesker, hvad de mener er rimeligt. Sådan så du ligesom har løn at bruge. Fordi hvis folk er utilfredse med deres løn, så er det ligesom, det fylder det hele. Ja. Ikke? Så betal dem, hvad det er, de skal have, så er de tilfredse. Og så er der 3 elementer, der gør en markant forskel på, om vi som medarbejdere og som mennesker, når vi kommer på arbejde, føler os motiveret. Og det er ikke fordi, at altså, når først man hører, da jeg hørte det første gang, så ja, selvfølgelig. Men jeg har jo også erfaring med, når jeg kommer rundt på arbejdspladser, at der er en masse mennesker, som ikke oplever det her. Så hvis du gerne vil være motiveret, når du går på arbejde som person selv, eller hvis du som leder hører det her, og gerne vil have motiverede medarbejdere, så er der faktisk noget guld at hente her. Ja. Fordi han starter med at sige, at hvis jeg som person oplever, at jeg har medbestemmelse, indflydelse på det, jeg laver. Det vil sige, jeg får ikke bare stukket opgaven ud. Nej, jeg får simpelthen lov at være med i det. Så vil det være en mønt i den motivationskasse, der hedder det her, jeg føler motivation. Ikke også? Det næste, det er, at jeg bruger det, jeg er god til, eller ønsker at blive god til. Ja. Så det vil sige, i forhold til det med at udnytte mit potentiale, altså jeg udvikler mig. Ja. Ikke? Så det er både, jeg synes, jeg er god til det, eller jeg vil gerne være god til det. Hvis du har det kombineret sammen med indflydelse, så er vi rigtig, rigtig godt på vej til at føle en grundlæggende motivation for at være her. Ja. Og den sidste, det er, at det giver mening, det jeg laver. Jeg vil sige, jeg synes, at det, jeg beskæftiger mig med,
det har noget større. Jeg kan se, hvorfor jeg gør det. Altså den der gamle historie omkring, at der sidder 2 stenhugger og spørger man den ene, hvad laver du? Han svarer, jeg hugger sten. Og spørger den anden, hvad laver du? Og så vender han sig om, og så peger han op, og siger han, jeg vil bygge en katedral. Og så spørger ja, det er jo næsten, det siger jo næsten sig selv, at det er mere motiverende at være til at bygge en katedral, end at hugge en sten. Og det er det, som Dan Pink siger. Medbestemmelse, gør det, jeg er god til, eller ønsker at blive god til, og det giver mening, det jeg laver. Ja. Hvis de 3 elementer er til stede, så har jeg en grundlæggende god motivation for at være her. Og det, altså, jeg kan for mit eget vedkommende sige, at det er meget, meget tydeligt for mig, hvor rigtigt det er. Ja, og man kan sige, at nogle af de her punkter kan vi jo nok også sådan pille en lille smule ud, fordi den her med selvbestemmelse eller medbestemmelse, det var jo egentlig det, vi talte lidt om i sidste episode, hvor vi refererede til den her film her, The Adjustment Bureau, hvor at det her med at holde sig inden for nogle helt fastsatte rammer, det var ikke super rart at være i. Jo, i hvert fald ikke hovedpersonen. Så der var en masse andre, men det var ligesom en del af plottet i filmen. Det var, at de fleste gik rundt i forhold til den retning, der var tegnet for dem i forvejen. Og så nu vil han gerne noget andet. Og det bringer os faktisk videre til sådan en, ja, det er min egen filosofi om det her. Jeg siger, at vi har faktisk med et par siamesiske tvillinger at gøre her. Altså, de sidder sammen. Og det på den ene af de her figurer, der har vi motivation. På den anden har vi ansvar. Så det, som jeg synes, jeg ser igen og igen og igen, det er, at når mennesker er motiveret, så tager de ansvar. Ja. Og når de tager ansvar, så er de motiveret. Og hvis den ene mangler de typisk begge to. Så hvis du synes selv, du har svært ved at få noget gjort, så prøv at kigge på, hvor er mit motiv, og hvordan har det med at tage ansvar for at løse den. Hvis du har noget med andre mennesker at gøre, så prøv at kigge på, hvor er motivet, på hvilken måde, eller interesserer dig for deres motiv, og så prøv at kigge på, i hvilken udstrækning de tager ansvar for de ting, de har sagt, de vil tage ansvar for. Ikke? Okay. Så hvis vi lige skal zoome op på det her, så kan vi jo starte med at sige, at motivation, det er en følelse. Ja. Så det er noget, der bor inde i os, og det er noget, som hvis jeg eksempelvis vil tilsikre mig, at du er motiveret, så skal jeg inspirere den følelse. Ja, du skal inspirere og stimulere. Ja. Og eller stimulere, ikke? Nemlig. Ja. Og så talte vi om det her med kedlen. Kan du lige bare hurtigt lige riste den op? Jo, at den sådan en gammeldags kedel vil koge vand på. Det er ilden, det er vores værdier. Ja. Vandet, som kommer i kog, det er vores motivation. Dampen, der kommer ud af det, det er vores adfærd. Og den kop kaffe eller te, eller hvad du får ud af det, eller suppe, eller hvad du laver, det er resultater. Ja. Og så sådan helt skåret ind til benet, så er motivation et spørgsmål om noget, vi gerne vil undgå, eller noget, vi gerne vil opnå. Fuldstændig korrekt. Ja. Vi kan også kalde det hen imod og væk fra. Det kunne vi også, ja. Vi skal have gulerod, vi kan sige alt muligt om det. Men i sidste ende, så drejer det sig om den ene eller den anden. Og nogle af os har en præference for den ene, nogle af os har en præference for den anden, og så er der nogle af os, der kan begge dele. Ja, og der er ikke noget, der er finere end det andet. Det ville være meget, meget fjollet at sige sådan, fordi det er et brændstof for den enkelte, så hvis vi arbejder med det på den måde, lad være at sætte nuancer på, hvad der er godt og dårligt der. Det er det, der får det til. Godt og dårligt ligger nede i værdier. Nemlig. Og det sidste, vi talte om, var vores fælles ven, eller bekendte, eller hvad vi skal kalde ham. Ja, ham vi er fan af. Nemlig Daniel Pink, som beskriver det her med motivation og siger, at der er egentlig 3 ting, der skal være til stede. Når man har fjernet sådan det grundlæggende, altså vedligeholdelse, det her med at sige, at en medarbejder eksempelvis, at han skal have den løn, han nu skal have, sådan han oplever, at han får det, han er værd. Når det er på plads, jamen så er vi ude i, at det handler om medbestemmelse, udvikling og værdi. Ja, udvikling eller gøre det, jeg er god til. Ikke? Ja. Og så det her med mening, ikke? Ja, så mening eller værdi i det, man gør. Ja. Okay. Yes. Så det vil egentlig wrap-up'et på den her episode, og så har vi jo været igennem V, værdier, A, ansvar, M, motivation. Så kommer der et O efter det jo. Ja, næste gang kan vi snakke om ring overbevisninger, som er, altså,
det er faktisk noget af det hurtigste sted, vi kan sætte ind, hvis vi gerne vil have et andet resultat. Det er noget, der skal vedligeholdes, så det er noget, der ligger derinde i forvejen, men det er i hvert fald et sted, vi virkelig kan tage fat, hvis vi skal. Og vores overbevisninger har en kæmpe betydning for, om du får det, du gerne vil have. Og så kan jeg jo tilføje, at jeg er overbevist om, at næste afsnit, det bliver mega spændende. Det bliver spændende. Spændende på her. Fedt. Lars, tak for den her gang. I rigtig lige måde.